Sommerferien er ved at slutte, og vi er på vej hjemad. Men vi skal lige have det sidste med. Og så møder vi det dårlige danske sommervejr, som alle havde talt så meget om. Vi er en familie på 3, der har en båd, som vi elsker at sejle i. Med filosofien om, at de store oplevelser venter lige rundt om hjørnet, sejler vi ud for at møde dem. Det er tid til at tage på tur med Klan. Helt inde i bugten, i Hanøbugten, helt inde bag Hanø, helt inde bag ved nærmest det hele, der ligger en rigtig sød lille gammel by, der hedder Sølvesborg. Utrolig ubesøgt. Vi er faktisk den eneste båd nede i gæstehavnen, inde i Inderhavnen, lige oppe ad jernbanen. Men der er utrolig hyggeligt her. Vi er så godt nok lige kommet en regnværsdag. Jeg har heldigvis været her før, på grund af mine forældre har et hus her i nærheden. Det er en rigtig lille hyggelig handelsby, og den er absolut besøg værd. Man går faktisk direkte fra havnen af, går cirka 300 meter ind i land, og så står man op på byens Stortorv. Og der er bare rigtig hyggeligt her. Rigtig shoppe og det hele. Og gode oplevelser. Det vi kigger på nu, det er Sølvesborg Sankt Nikolajs Kirke. Sankt Nikolajs Kirken er den største af den her type kirke, der er i hele Blekinge. Det vil sige, det er jo sådan set bygget under gammel dansk, dengang det var hørt under den danske krone. Og derfor ligner kirken meget lig danske kirker, men alligevel ikke er den et særegen, hedder det selvfølgelig. Jeg sidder her i cockpittet og slapper lidt af med lidt musik og noget rødvin. Jeg er simpelthen så træt. Jeg kunne ikke rigtig finde ud af, hvorfor jeg bare lige pludselig blev så træt. Altså jeg har jo sovet rigeligt i nat, og jeg har ikke virkelig lavet noget specielt hårdt i dag. Og så var det, jeg kom til at tænke på, at grunden til, at jeg var så træt i dag, det er jo, at nu har vi været i gang i næsten 3 uger. Og hver dag har der været nye indtryk, nye ting, der er sket, nye havne. Så det, jeg tror, der er sket, det er simpelthen, at mit hoved, det er simpelthen brug for at hvile oven på alle de her indtryk, som vi nu har set. Det har vi ikke været gode nok til at give os tid til, ligesom at dvæle ved de her indtryk. Det er klart, at det hoved simpelthen brug for ligesom at slappe af og lige at finde ud af, hvad er det egentlig, der sker. Så nu tror jeg her de sidste par dage af ferien, der tror jeg prøver lige at skrue lidt ned, slappe lidt af. Vi skal selvfølgelig fremad stadigvæk, og jeg vil også gerne se nye ting, men også give mig tid til lige at sidde i cockpittet bare og lave ikke en skid og drikke noget rødvin, se og høre lidt musik. Jeg indrømmer det meget blankt, at når man ankommer til Sølvesborg Inderhavn på jernbanesiden, man kan se selve stationen lige herovre, så er det ikke det smukkeste sted i verden. Til gengæld så er du altså kun, når du ligger 50 meter fra bymidten. Så man kan virkelig ikke klage, og der er virkelig broer hen over jernbanen lige opad. Så ingen problemer der. Hvis du ikke vil sejle, så er der faktisk tog. Den kommer direkte fra Københavns Hovedbanegård. Men det er rigtig noget af det. Det ser altså meget industriagtigt ud. Men lad ikke narre. Det er bare fordi, den gemmer, hvor smuk den er inde i selve byen. Hanøbugten kan byde på store, krappe søer. Og dem møder vi på turen fra Sølvesborg til Simrishamn. Så sammen med en kombination af faldende vind, kommer søsynet snigende. Vi kommer så ind imod Simrishamn, ikke? Og
der er forholdsvis store bølger, og jeg var sgu lidt betænkelig ved at skulle sejle ind i den her havn, fordi at det var jo med pålandsvinding, men der er ikke noget problem overhovedet. Det er bare en ukendt havn, pålandsvind, store bølger. Det skal man lige tænke sig lidt om. Men det er en stor industrihavn. Vi kommer ind i den her havn, som er totalt overfyldt, og der er lige præcis der er svenskerne altså virkelig ikke ret gode til at vende deres skilte, for der lå pladser, der var tomme hele natten. Til gengæld lå vi andre hulter til bulter. Og jeg vil sige, at når bølgerne slår ind, som de gjorde der, så er hele havnebassinet faktisk uroligt. Så vi lå der, og det var det. Ja. Vi er blæst inde her i Simrishamn, som er jo en havn, som nok rigtig mange danskere har ligget blæst inde i. Det er så omkring 10 meter i sekundet og skal aftage i løbet af dagen. Men frem for at ligge ud og kæmpe i det, så tror jeg, at vi venter til i morgen tidligt med at sejle videre, fordi så travlt har vi heller ikke med at komme hjem. Nu er det bare med at få det bedste ud af dagen, og så se, hvad der sker. Vi skal nok ud og gå en tur i naturen og se, hvordan det ser ud. Samtidig med at solen står op, så forlader vi Simrishamn. Det lader til, at vinden den har jo så lagt sig nu, og det samme har søen. Så lader det så ud til at være en dag for sejl. Det bliver nok til snarere en dag for motoren. Det er der ikke noget at gøre ved. Sådan er det jo nogle gange. Vi sejler til Hølviken og lægger os der en dag eller to, for ligesom at slutte ferien af i det svenske. Og så er det hjem derfra. Det bliver, når vi klarer den tur i dag på omkring 56 sømil, så er vi stort set hjemme. Så kan vi se hjem. Vi ligger her på et fuldstændig blikstille hav. Ikke så langt fra Ystad af, og tøffer afsted for motoren med cirka 5,5 knop. Sådan som det ser ud nu, så er der omkring 7 timer til vi når frem til Hølviken. Så det bliver en lang dag for motor. Heldigvis har vi fået en masse gæster ombord, som vi er rigtig, rigtig glade for. Og der er en smule ironi her i stemmen. Hvis vi prøver og kigger her, så kan man se dem, og de er over det ene. Så man kan se dem. Det er svært at se i det mørke. Ja, så kan I bedre se dem. De er ret dovne, de sidder bare der, men så kan vi lige gøre sådan her, så kan de rigtig, rigtig hygge sig. Og så er de over det hele, og i munden, og i øjnene, og i maden ikke mindst. Forhåbentlig forsvinder de i løbet af dagen. Så alt kommer til at gå godt, når vi sejler forbi ham. Så skal der ske noget andet. Det er nok i hvert fald ikke ham, der sker noget. Altså, det er nok ikke ham, der kommer til at give os problemer. Ja, det kan da godt være, at vi kommer til at mærke en lille bølge.
Det kan ske. Det kan vi godt overleve. Sejler 5 knop med sejlene oppe i en foran for tværs. Lækkert. Så kom vi til Falsterbro, og nu filmer jeg godt nok min mand. For det var jeg lige, Dennis. Men det blev lidt hektisk, de billeder, jeg lige fik optaget på det her kamera. Der kan man godt se, at jeg hopper og danser lidt rundt, fordi lige pludselig så vi, at klokken den var... Ja, klokken var 16, og vi læste os til, at klokken 17, der ville broen lige være lukket en ekstra time. Så lige pludselig satte vi fart på, og så begyndte han at åbne op for de forreste både. Men han holdt den faktisk åben også for os, så lige pludselig fik vi bare travlt med at følge efter. Det gjorde de 2 både, sejlbåde bag ved os også. Plus, at så begyndte det bare at hæfte i støvregn, så sigtbarheden den faktisk heller ikke var alverdens stor. Så nu har vi faktisk lige fået lagt båden til og ved at sætte et strøm på den. Og så går vi op og betaler lige her bagefter. Der er lige en lille gåtur derind til. Så sådan kan man klare den. Der var vi heldige, at så vi først kom ind om 1,5 times tid. Skulle ligge og glo. Vi er glade. Vi har besluttet os for at lægge os ind i Hølviken havn. Det er en havn, vi har ligget i en gang for mange års tid siden i den gamle Maxi. Men vi lægger os derind og beslutter os for at være der en ekstra dag, fordi vi ved, hvor smukt der er nede ved Falsterbro, Skanør-området. Man kan sige, det er klart, at hvis du sejler til Skanør, det er noget helt andet, og det er en mere feriehavn, og den er beregnet til det. Men til gengæld er den også, når det er godt vejr, fuldstændig proppet. Og det bliver, tror jeg simpelthen ikke på, at Falsterbro, eller Hølviken, det kan blive. Den kan altså godt tage fra. Er du ved at være færdig på lille hus? Du sidder med Minecraft, cykelnøgler, cykelhjelm og iPad på toilettet. Er du ved at være færdig nu? Du sidder der en time. Har jeg allerede siddet her? Ja, du har siddet her en time på toilettet. Tror du, vi andre vi må komme til? Nej. Nej. Du spurgte hellere at lade være med det der. Luk det vindue nu. Køge Bugt byder os velkommen. Med 10-12 meter i sekundet fra syd drøner vi hjemad. Foran logoet. Slut.